Så er vi ankommet til PP Møbler. Jeg har glædet mig rigtig meget til, at vi skal ind og tale med Kasper Holst, der er snedkermester her ved PP Møbler. PP Møbler er en gammel virksomhed fra 1955. De har lavet nogle af de mest berømte danske designstole, som stadigvæk sælges den dag i dag, blandt andet Bamsestolen. Det glæder jeg mig til at komme ind og se. Bæredygtighed og særligt klimaet har jo nok aldrig fyldt så meget, som det gør lige nu. Og møbelbranchen er jo virkelig noget, der er, altså der bliver rykket rigtig, rigtig meget. Kan du prøve at give os sådan lidt dit syn på bæredygtighed i møbelbranchen? Vi har nok altid følt os lidt som netop den der brændende idealist i klassen, som virkelig stak ud. Meget langt hen ad vejen, så handler det jo altså dybest set om cool cash og om at tjene penge. For os at, har det ikke været... været nummer et. Jeg giver dig et rigtig sjovt eksempel. For eksempel så har vi hele vores værksted, det er isoleret med papirul. Det var vi også de første, ligesom det her anlæg til genanvendelse af træ til opvarmning, som jo gør, at vi sparer på naturgas. Vi bruger ikke naturgas, det gjorde vi før, vi fik det anlæg installeret. Nej, nu bruger I afskærer og træ nu og fra jeres egen træ produktion. Præcis til at varme værkstedet op med, og det er jo så CO2-neutralt der. Så al vores varme er jo CO2-neutralt, det gælder også varme vand i hanerne og det hele der, ikke? Hvordan bøjer man træ? Er det sådan noget, gør man det vådt eller varmer man det op? Hvad gør man? Man kan bøje træ på flere forskellige måder. Den ene måde er at gøre det vådt eller dampe det. Man tager sådan et stykke semitørt træ, damper det en hel masse, og det kan bare være et par timer eller et eller andet. Og så er det varmt og fyldt med vanddamp der, ikke? Og så kan du så bøje det. Så var der nogle danske ingeniører engang i 80'erne, der satte sig ned og tænkte, lad os prøve at studere, hvad der sker med sådan et stykke dampbøjet træ. Og så fandt de ud af, når man studerede det i et mikroskop, når man kiggede på ydersiden af sådan et stykke træ, der var blevet bøjet, så cellerne, de lignede faktisk sig selv. Men når du kiggede på indersiden af det, du havde bøjet, så var de der nåle, de var pludselig ikke sådan nogle lige pinde mere. Nej, de lignede sådan nogle små harmonikaer. Og så tænkte de, men kan vi ikke bare trykke sådan et helt stykke træ, du ved, så vi komprimerer alle de her fiber på én gang. Vi står herovre, den lysegrønne maskine derom. Man putter simpelthen en træpind, som er dampet ind i den, og så er der sådan en olietrykstempel, som trykker det i enden. Men man holder på siderne, og så trykker man i enden med cirka 2 tons tryk. Vi kan komprimere træet op til 30%, så vi kan have en pind, der er 40x40 mm. Og den kan være 2 meter lang, og den kan vi trykke ned til 1,40 meter i længden. Hold da kæft. Hvis vi lige har en pind til års. Og det gør vi med vores bare næver. Og det er jo klart, nu kan du ikke rigtigt. Nu er det tørt. Men det er jo helt vildt, ikke? Altså, det er jo fuldstændig utroligt at forestille sig, at det her, det har man kunne simpelthen... Det har været en lige pind på et tidspunkt. Yes.